Hej alle sammen. Så er vi startet på nyt år, og vores kreativprogrammer, de har været vist her i starten af året med et rimeligt succes. Så nu går vi og venter på at få at vide, om vi skal lave nogle flere udsendelser, hvad vi nok højst sandsynligt vi skal. Men mere om det, når vi ved noget mere. Så er vi også ved at planlægge vores næste tur til Thailand. Så hvornår det bliver, og hvor vi kommer til at være hen i Thailand, det ved vi ikke helt endnu. Men er der nogen, der har nogle idéer eller ting, de gerne vil se overfor Thailand af, så må man gerne komme med en kommentar eller så videre. Så må vi se, hvad der eventuelt kunne lade sig gøre at lave noget video af, når vi nu er derovre. Og her løbet af året vil der løbende komme video op, både her hjemmefra og fra Thailand.